Middelfart eller Middelfart, bynavnet man griner lidt af i udlandet. For man kender det, i hvert fald hvis man går op i fodbold. For det er her Christian Eriksen kommer fra. Det gør da byen stolt, tror jeg. Jeg tror da også, at det gør, at der kommer måske turister til byen, der vil se den by, hvor han kommer fra. Stor betydning. Meget stor betydning. Og især for alle de unge. Selvfølgelig, når man hører om Christian Eriksen, når man ser ham spille, så tænker man, at han er fra Middelfart. Det gør man da. Det var her, det hele begyndte. I den lokale klub MG og BK. Et par udspark fra Christian Eriksens barndomshjem. Så har vi hans landsholdstrøje, hvor vi er jo mega stolte af, at han spiller for vores land. Formand Claus Hansen har, som alle andre her i klubben, fulgt Eriksens karriere tæt. Og så der, hvor vi jo nok kender ham mest fra og længst fra, det er jo Tottenham. Han er dybt berørt af Eriksens kollaps sidste weekend, men han vil gerne fortælle om den kæmpe betydning, Christian Eriksen har for byen. Han betyder utrolig meget. Altså, hvis du går ned igennem vores gågade, og du spørger enhver, du møder, om de kender Christian Eriksen, så siger de jo ja. Og det gør de jo, selvom de kender ham på lidt, eller på lang afstand, eller bare har set ham spille. Men det er jo sådan noget, at han får med, fordi han er den, han er som person. Vi spoler lige 17 år tilbage. Her er Christian Eriksen en af drengene i en instruktionsvideo fra Fyns Boldspilunion. Ikke tilfældigt. Det var de mest talentfulde fynske spillere, der skulle bruges til at lære andre børn at spille fodbold. Så her var Christian Eriksen selvfølgelig med. Han kunne nogle ting, som mange af de andre jo slet ikke var i nærheden af. Men han var det bare på hans måde. Der er jo rigtig mange unge mennesker, som er dygtige til at spille fodbold. Men på et eller andet tidspunkt, så skal de prioritere, og så skal man jo vælge, om man vil det, og blive ved med at være dygtig og blive endnu dygtigere, eller man hellere vil noget andet. Og der har Christian jo i hvert fald altid haft et kæmpe fokus på, at han bare rigtig gerne vil være en af måske verdens bedste fodboldspillere. Turen gik hurtigt fra Middelfart til OB, og få år efter bankede alle storklubberne på hos familien Eriksen. De valgte Ajax Amsterdam, og her besøger vi ham hjemme i haven, inden han skal afsted. Det bliver meget nyt, tror jeg. Jeg tror ikke, det er helt godt for mig nu, at jeg skal bo alene. Men jeg håber, at finde ud af det. Det er sgu mærkelig fornemmelse, men jeg har en god fornemmelse af, at Christian han nok skal klare det. Fordi han er en god dreng til at klare sig selv, så jeg tror ikke, det bliver et stort problem. Oj. Og så gik det hurtigt. Landsholdsdebut som 18-årig, mester med Ajax og årets fynske sportsnavn i 2011. TV2 Fyn besøger en ung og meget stille Eriksen i Amsterdam. Jeg har sket rigtig mange ting i min karriere allerede med de forskellige ting, jeg har været med til at opleve. Er det så lige pludselig så bare fortsætter derude med at gå den rigtige vej? Det er selvfølgelig dejligt, så det ville selvfølgelig være underligt, hvis jeg lige pludselig stoppede. Fra den stille, lidt generte dreng voksede Eriksen hurtigt. Han rykkede videre til England og til de store fodboldarenaer, en verdensstjerne og Danmarks bedste fodboldspiller. Og nu er han så havnet i noget, der måske er en af verdens eller Europas bedste ligaer i forhold til forståelse af fodboldspil på deres måde. Og det synes jeg da er helt vildt, at man kan det. Og jeg synes, det er imponerende flot, at han har holdt på. Men det specielle ved Eriksen er, at han aldrig har glemt hjembyen. Og de har selvfølgelig heller aldrig glemt ham. Jamen, det betyder da meget, som en slags tak for den tid, man havde på skolen, og på den tid, man havde nede på Middelfarts anlægsspillet. Så sådan en lille tak. Her er Christian Eriksen for eksempel hjemme og indvie sin egen bane i byen. Tillykke med det. Den lugter altså lidt fra i går. Den er stadig lidt svedig. Skal du med et billede også? Kom her. Hold trøjen op, kig ind i kameraet. Det her. Her venstre. Og her er han hjemme for at spille med MG og BK United. Et hold for unge med en fysisk eller psykisk funktionsnedsættelse. Det er mega fedt. Man bliver helt... Man tror ikke, det er rigtigt, men det er det jo. Nu ser vi, hvad han kan. Og igen. Han har trøjer og sandwich med til alle, og han er på fornavn med flere af dem. Både dengang og i dag. Typisk Eriksen. Det er jo helt kanon, du kan se, hvor glade folk er, hvor meget de har lyst til at være med. Og selvfølgelig så location passer og vejret med os. Så der er ikke noget, der fejler noget i hvert fald. Det er en bedre aflevering, Eriksen. Det er selvfølgelig kanon stort, og også fordi han er bysbarn. Han er her fra Middelfart, ikke har spillet her. Så det må sammenlignes med juleaften, tænker jeg. En super sød fyr.
meget, meget vældigt og altid velovervejet og altid flink. Stiller op til rigtig mange ting. Og så har han jo bare et godt hjerte for omgivelserne. Og han, der går jo ikke noget af ham for at komme og træne med vores hold, som er handicapholdet, vel, fordi han jo igen har også et hjerte for den del, og han stiller sgu op. Altså han gør noget for andre mennesker, uden at det skal fortælles stort, uden at det skal slås op på sociale medier, uden at det skal fremhæves. Han er bare en pissegod fyr. Lige nu krydser alle fingre for Christian Eriksens fremtid, men uanset hvordan det går med fodboldkarrieren, så glemmer man ham aldrig her. Han er Middelfarts H.C. Andersen, ham man altid kan nævne og som folk kender, om man så er i England, Italien, i Asien, Afrika eller i Middelfart. Er man så lidt stolt af, at han er her fra byen? Det er man, helt sikkert. Det er klart, vi er stolte af sådan et bysbarn, der er draget ud i verden og spiller bold, som han gør, ikke? Ja, jo. Altså, jeg vil gerne prale af, at vi gør det godt i MGRBK, men om vi lige kan lave sådan en igen, der er så mange andre ting, der skal være med. Altså, Christian er jo en ener, og han vil jo altid stå for rigtig mange som ham, der kunne noget specielt.